Her vil jeg vise, hvordan du reparerer din våddragt, hvis du har fået revnet en syning, og der er gået hul hele vejen igennem. Det er vigtigt, når du skal reparere din våddragt, at den er knastør, ellers vil reparationen ikke holde. Til at reparere en våddragt, der skal du bruge neoprenlim. Alle andre typer lim virker ikke. Fugemasse, 10 sekunders lim og kontaktlim duer ikke. Det skal være neoprenlim. For at undgå at lime dragten sammen, så tager du et stykke bagepapir og lægger indvendigt. Så åbner man skaden og sørger for, at der kan komme lim på begge sider af hullet. Som pensel der bruger du en strips, en vatpind, hvor du har klippet vattet af, eller en tændstik som pensel. Og så smører du limen ud i et tyndt lag på begge sider af skaden. Så skal limen lige tørre i 1 minut, inden du samler det. Når limen er tør, så lukkes skaden, og den trykkes godt sammen. Og så skal limen have lov at hærde i cirka en time, inden vi går videre og lægger en strygelap på bagsiden. Når limen så har tørret i en time, så skal vi have vendt vrangen ud på dragten. Da lappen den skal stryges på indersiden, der kan man bruge et ærmebræt eller et andet strygebræt. Så tager vi vores strygelap, og så klipper vi hjørnerne runde. Så undgår vi, at der er noget, der sidder og irriterer, og så hænger lappen bedre fast. Så lige sådan en rund en her. Så skal lappen cirka være 1 centimeter ud over hver side af skaden. Så der klipper vi den også over. Og lægger den på. Så lægger vi et stykke bagepapir henover. Og så tager vi strygejernet, og de skal stå på bomuld. 2 prikker. Ikke for varmt. Og så stryger vi lappen i cirka 10 sekunder. Hvis det er lige en syning, den skal stryges, så kan det være vigtigt lige at stryge med kanten af strygejernet, for at få den godt ned i limningen hernede. Fjerner vi bagepapiret, og så skal det ligge her til dagen efter, og så er dragten klar til brug igen.